alle sammen. Det Simpelthen. er min fødselsdag i dag. Klokken den er 00, og jeg er mega glad. Tak, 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 tak. Jeg ligger lige og skyper med nogle fantastiske tøser. Fordi jeg vågnede her for sådan noget 5 minutter siden og kunne få det sådan igen. Så tænker jeg, så kunne jeg lige join dem. Hippura, det er min fødselsdag, det er i dag den dag, jeg kom frem og sagde, jeg kommer langvejs fra. Godmorgen, det er sådan lidt været et kvarter siden, eller sådan noget, siden jeg stod op. Nu er jeg går lige og rydder lidt små op mit værelse, så jeg skal lige have ren seng og have svaret på de første mange fødselsdags tingling. Og som I nok så i nat, jeg vågnede der klokken 5 minutter i 12 eller sådan noget. Og så lagde jeg mig til at snakke. Og så, ja, fikkede vi os bare, indtil klokken der var lige omkring halv lidt. Så det var sådan, var en halv time eller sådan. Og vi lige snakkede og hyggede os, og så, ja, det var fandme hyggeligt. Har du fødselsdag i dag? Nej. Hvornår er Alfa fødselsdag? Det ved jeg ikke. Den 28. december. Selvfølgelig. Mit sæt. Og den her boldtrøje. Nu skal jeg til at lave mit gavebord. Yes, jeg har lige gjort mig klar. Og Katrine er kommet. Vi kan se hende på grund af lyset. Og min søster er her, og så har vi lige lavet mad. Og der går sådan noget kvarter 20 minutter eller sådan noget til, til at gæstene kommer. Eller Katrine, hun er også gæst. Og så vores bord. Jeg har lige puttet nogle cementiner og puttet nogle sugerør på. Og der er lavet pandekager og boller. Og så skal jeg lige have varme nogle pølser og æg, når de kommer. Og så har vi lavet noget rugbrød. Eller købs, og så er der noget pyntetilling, og noget smør, og noget, ja, sådan en masse lækkert. Og jeg har lavet mega flot makeup i dag, jeg er mega glad for den. Så, ja, nu glæder jeg mig bare til gæsterne, de kommer. Hej alle sammen, nu er jeg sådan lige blevet op mit værelse, jeg har lige filmet og sådan. Jeg tænder lige noget lys, så bliver godt her. Jeg har lige filmet fødselsdags haul, så hvis I gerne vil se det, så like lige den her video. Fordi jeg sådan lidt skal smide det op, skal jeg ikke. Så ja, like den her video, så skal jeg nok smide det op, hvis I det gerne vil have. Der kan nok ikke være så mange klip i dag, men det var mere fordi jeg tænkte, jeg ville gerne sådan holde det sådan. Ej, jeg sidder og bliver helt rød. Så går jeg over på toilet, for en lille skid. Jeg vil gerne holde det sådan. Så ikke offentligt, hvis man kan sige det på den måde. Jeg vil gerne bare lige have sådan en lille hyggelig brunch med mine veninder. Det var mega hyggeligt. Jeg startede ud med, at jeg vågnede. Og at jeg gik ned og gjorde klar, at det kan bore. Så da der var gået 2-3 timer, eller 2 timer eller sådan noget, halvanden time, 2 timer, så fik jeg min gave, min forældre, eller min mor og min søskende. Og så gik jeg, hvad skete der så? Så gik jeg rundt og tullede rundt, og så var der en skam, hun kom lidt før, og så kom hun lidt før, og vi gik og hyggede og snakkede og lavede en masse
fantastiske ting. Dækket bord og lavet mad, hygget os. Og så, ja, gik vi egentlig bare lige og tullede lidt rundt, indtil alle de andre kom. Og vi så stille begyndte at trisse ind. Og da vi så stort set var fuldtallige, så gav vi os til at spise. Eller da vi var fuldtallige på det tidspunkt, der gav vi os så til at spise og hygge os og snakke og... Hvorfor er der ikke nogen klemme på den der? No. Vi gav sådan til at snakke om efterskole, og min veninde holdt fest i går, så den snakkede vi også lidt om, og hvad der var sket, og jeg læste nogle ting, som bare er fucking hyggeligt at snakke om. Jeg har lige set, at der er en masse, der har skrevet min tidslinje. Så vi satte os til at snakke, og jeg har svaret på fødselsdags ting hele dagen, og fået... To fødselsdagssange af Ralsted og en af min familie. Så det var har været fantastisk. En mega freaking god dag. Jamen, det er sådan. Så det har været en mega fantastisk god dag, og en dag, jeg helt klart vil huske. Med en masse gode minder og nogle fede oplevelser. Vi spiste som sagt brunch, og så kom den sidste, som lige har været sådan noget. Et eller andet. Så kom hun og spiste sammen med os og hyggede, og så gik vi også en tur, fordi vi gerne ville lige ville ud og gå og have noget frisk luft, fordi det har været utroligt dejligt vejr i dag. Det synes jeg er mega fantastisk. Så var vi lige ud og gå og snakke og hygge os lidt, og ja, så gik vi sådan rundt sådan herude. Sådan cirka lige omkring 2,5 km, eller 1,5 km eller sådan noget, gik vi. Og så gik vi og snakkede og hyggede, og ja, det var mega fantastisk. Så kom vi hjem igen og fik taget nogle billeder, og fik taget sådan et stort gruppebillede. Så jeg er mega taknemmelig for at have taget. Jeg synes, det er mega ærgerligt, at alle dem, jeg havde inviteret, ikke kunne komme. Det har jeg sygt gerne ville have dem alle sammen. Da de ligesom var især alle dem, jeg havde inviteret, betyder noget for mig. Og jeg vil gerne sådan dele min 16-års fødselsdag med dem. Så ja. Men altså, det har været en uforglemmelig dag, en fantastisk dag. Og jeg vil bestemt ikke bytte den for noget som helst. Jeg kunne måske have savnet lidt mere, at min nære familie havde været der. Har været sådan en meget lidt underlig fødselsdag. Fordi min farmor, hun har ikke været her og sagt tillykke til mig. Men det her med, at jeg har ikke set min farmor i dag, har ikke rigtig sådan snakket. Jo, jeg har snakket med min far i dag. Men ikke sådan rigtig sådan nogle ting. Så det er mega underligt, at det hele er sådan lidt... Men jeg synes i hvert fald, alt i alt, det har været en mega fantastisk dag. Og vi har hygget os og har spist en masse kage og en masse lækker mad. Og skide, hun skal sove her i nat. Og ja... Hun sidder nede på madrassen. Men det har i hvert fald været mega fedt. Du kan bare hente dynen, som du havde sidste gang. Ligger ud i min lillebrors seng. Det har i hvert fald været alt i alt mega fedt. Og der har været en masse fødselshilsener både på Facebook og Snapchat og Instagram. Og alle de sociale medier. Og jeg har været så taknemmelig for at læse mange af dem igennem. Fordi mange af dem er sådan noget med... Jamen, de kommer til at savne mig næste år og sådan noget. Og virkelig, jeg kommer fandme også til at savne dem alle sammen. Både alle mine venner og veninder, jeg kommer til at savne dem alle sammen næste år. Fordi at de hver især betyder noget for mig. Godt nok, at der er nogen. Jeg ikke ser så tit nogen. Jeg ikke lige sådan ser hver dag og sådan noget. Men fandme, de betyder stadigvæk noget for mig. Så ja. Men jeg ved ikke, hvor lang den her video den er blevet. Jeg gerne sådan ville holde fødselsdagen lidt privat, hvis man skal sige på den måde. Jeg vil gerne have, det var bare sådan mig og mine veninder og sådan noget. Så jeg håber rigtig, rigtig meget, at I har nydt den her video. Og så håber jeg rigtig, rigtig meget, at vi ses igen i min næste video. Hej! Tears from falling down. This is her new single, Touch Me.